Godmorgen. Jeg er legit smadret. Jeg er så træt. Og han der sovet længe, men jeg er bare træt. Mine øjne er sådan helt. Min krop er træt. Jeg vil gerne have været op og hike, men sådan, jeg må lige se, hvad dagen bringer. Fordi, hold da op. Jeg tænker, at jeg tager min computer med ned på Starbucks. Så håber jeg, at der er en oplader. Stik ting eller noget. Ellers kommer jeg bare tilbage, og så gør jeg det her. Men så vil jeg bare gerne lige sidde der i noget tid og få noget morgenmad og få noget kaffe og hygge mig. Begynde at prøve at få noget energi, noget overskud. Men jeg tager det virkelig en ting ad gangen i dag. Jeg har ingen forudsætninger for, hvad der kommer til at ske. Så det bliver spændende. Lad os komme i gang. Jeg er seriøst, jeg er så træt. Det er også en af temaerne for den her ferie, men i dag er ekstrem. Today, I would handle this differently. Things are different, I'm a new me. That's not gonna happen. That's not gonna happen. That's not gonna happen. So even if you're asking, even if you're asking, 'cause I do what I do. And it's time for something new, yeah. In a spot, 'cause I don't really like what I got, so I changed it bit by bit. It's not ungrateful, just being helpful for me and you. 'Cause we gotta go our own way, gotta go our own way. Yeah, this was not a good stay. Gotta go our own way. 'Cause I do what I do. Jeg håber seriøst ikke, at det blæser. Jeg prøver sådan lidt at dække, men jeg er oppe og hike. Jeg har lige taget en masse ting på min telefon. Et af ting, jeg kan huske at overføre. Skal jeg have sådan noget. Her er simpelthen bare så smukt, at det er helt vanvittigt. Der er mange måder at sådan gå herop på. Mange sådan blind ends-agtige. Men når man så kommer lidt nedad igen, så kan man så gå en anden vej, og så gå en anden vej op. Og det er ret nemt at finde ud af, når man sådan er heroppe. But it's just so beautiful. Jeg er så glad for, at jeg ventede til at gøre det i dag. Det er min sidste dag. Men det er også bare sådan en rigtig speciel måde at sådan afslutte turen på. Det er jo ikke helt slut endnu. Det er derfor, jeg gjorde sådan der. Så det er jo en mega speciel måde at sådan afslutte den på. Også bare fordi, at det er sådan virkelig dejligt solskin. Og det er bare så smukt. Altså, det er virkelig en vanvittig udsigt. Så sådan, jeg vil 100% recommende at gå herop. Jeg synes, at det er ret tydeligt, hvor jeg er gået hen. Men jeg skal nok lige prøve at finde ud af lige præcis, hvad det hedder på kortet. Sådan, at I sådan kan finde ud af det, hvis det er, I har lyst til det. Men jeg er simpelthen bare så glad for, at jeg gjorde det alligevel, selvom jeg ikke rigtig havde så meget overskud. Den her backlighting er ikke så romantisk. Den er ikke så smart. Men også bare sådan, altså jeg går rundt bare i min trøje lige nu. Fordi der ikke rigtig er vind heroppe.
Det er meget vindstille, men jeg er stadigvæk bange for, at det fucker med mikrofonen. Og så igen, bare solen på ens ansigt og sådan, åh. Jeg er så taknemmelig, og jeg er simpelthen så glad for den her tur. På trods af, at... Eller også... Ikke på trods af, jeg havde det der med at sige på trods af. Men sådan også sammen med alt det, der har været frustrerende og irriterende og hjerteskærende og alt andet. Jeg har virkelig været en speciel tur, og hver eneste gang, at jeg drager ud i verden, om det så er sammen med nogen eller mig selv, så får jeg bare noget virkelig specielt ud af det, og jeg gror rigtig meget som menneske. Og sådan... It's just amazing. Så... Ja. Yeah. Det var bare lige mig, der sådan kom ind for at sige en lille smule i blandt alle montageklippene. Men ja, seriøst overvej. Altså nu er jeg gået sådan en lille smule ned af bakken igen. Men bare sådan stenene og trapperne og sådan bjergstykkerne og sådan alt. Det er bare så smukt. Okay, jeg har endelig fået plads på den café, som jeg har ville være i, siden jeg kom. I'm so happy. Okay, jeg bestiller bare sindssygt meget. Altså, jeg har bestilt French toast og en plain croissant, og så var der ikke mere eggs benedict. Det ville jeg ellers virkelig gerne prøve, fordi det har jeg aldrig fået før. Men så har jeg så bestilt bacon and eggs. Sådan almindelig med noget smoked salmon too. Og så putter jeg det også sådan sammen med den der croissant. Og så ville jeg gerne have haft ekstra frugt, men det kunne jeg ikke bare sådan bestille. Så hvis der ikke er nok frugt oven på den der French toast, så bestiller jeg bare granola and fruit. Og så ser jeg sådan lige. Men jeg er sulten, og jeg har bare ventet på at være her, du ved, sådan, så jeg bestiller alt. I'm just gonna... I'm gonna eat. Indtil at jeg bare strækker. Jeg ville også gerne have sat udenfor, men der skulle ikke til nogen plads. Der er en fyr, der bare sidder og optager et helt bord, og han drikker kun en øl. Det er sådan lidt øv, men sådan det. First come, first serve, I guess. Det ser ellers virkelig dejligt ud, som at sidde derude. Men sådan er det. I det mindste er jeg her, og jeg har fået en plads, og jeg får min mad, og jeg er glad. Jeg har nu sat mig ned til... Ej, jeg hedder den her vind. Jeg har nu sat mig ned til åen, der igen. Eller hvad det er ikke nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den nu i vandet. Jeg ved ikke, hvad det rigtige betegnelse er. Nu må jeg altså lige undskylde. En flod? Er det en flod? Men i hvert fald, så har jeg en sjov historie, som lige at fortælle jer. Når jeg kommer tilbage til Airbnb'en, for jeg vil gerne være sikker på, at der ikke er vind eller nogen, der er. Men lige nu, der sidder jeg her. Med solskin og alting. Og det er virkelig... Det er virkelig dejligt her, men der er sol. Jeg vil bare ønske, at man sådan kunne fange den ordentligt. Men det føles bare virkelig godt. Det er ret koldt, synes jeg, men alligevel så er det virkelig rart. Nogle gange, når man sådan kommer ind i læ og sådan noget, så er det ikke så koldt.
Okay. Halløj. Prøv at tage mit hår ud. Her i morges står jeg på Starbucks, og så er der en kæmpe stor gruppe drenge, der vil med at kigge på mig. Jeg tror, fordi de har opdaget, at jeg sidder og redigerer, og så tror de måske, at jeg sådan er lidt kendt eller sådan noget, fordi når de så skal tage gå, og de sidder der altså i sådan halv time, 45 minutter, og det meste af tiden, så sidder jeg og siger på mig sådan individuelt, eller flere på én gang, eller sådan. Det var ret underligt, også bare fordi sådan, jeg jo ikke ved, hvorfor de gør det. Så lavede jeg et par stories, hvor jeg ligesom sagde, at jeg synes, det var virkelig ubehageligt. Og jeg ikke vidste, hvad delen der sådan lige skete. Men jeg, sådan, jeg kunne mærke det selv, når jeg bare sad og sådan redigerede i min video. Så kunne jeg bare mærke, at der var sådan øjne på mig. Så ja, og det poster jeg så lidt om. Og så, når de så skal til at gå, så kommer den ene af dem hen til mig, og så spørger, om jeg er famous. Og så siger jeg, nej, det er jeg ikke. Så sagde han, nå, okay, hvorfor sidder du så og redigerer? Og sådan, og var sådan, jamen, jeg har en YouTube-kanal, men den er dansk, og det er ikke fordi, den er kæmpe stor eller noget sådan overhovedet. Det er bare sådan lidt hygge. Og så sagde han, nå, okay, men må jeg få dit Instagram? Så sagde jeg bare sådan, ja, det må du da gerne. Og så gik han så ind og fulgte og sådan noget. Og så kommer han virkelig tæt på mig. Altså sådan, han kommer tæt på mig. Og så er jeg bare sådan, her-agtig, du ved. Og så siger han bare sådan, du er mega smuk, og du har virkelig flotte øjne. Og så er jeg bare sådan, jamen tak. Altså, så, jeg siger det sådan lidt sødt, men stadigvæk, altså det var sødere sagt, at det, jeg lige sagde det. Men der er stadigvæk sådan lidt sådan omkring det, fordi at han står for, altså han er up in my personal business. Han er up i mit space. Og det bryder jeg mig ikke rigtig om. Det er få mennesker, der må det, hvor at jeg synes, at det er behageligt. Ja, men han følger mig så, og så svarer han så på en af de der stories, hvor han sender det her billede. Og så skriver jeg bare sådan, ha, fuck, hvor sjovt. Må jeg lige dele det? For jeg synes, det var sjovt. Og sådan, jeg ville gerne poste, hvis det var bare for historiens skyld. Så sagde han, jo, hvis du follower mig og tagger mig. Og jeg var sådan, okay, jeg er ligeglad. Og så opdager jeg så bagefter først, altså at de sidder, hvordan at de sidder, sådan der, eller sådan noget. Og så er jeg sådan lidt, det ligner bare, at de rækker fuck til mig. Men de sidder og smiler, og han har jo ikke lige givet mig komplimenter. Ja, så jeg tænker ikke rigtig over det. Så skulle jeg bare, haha, hvad er det der håndsprog egentlig? Fordi det er jo ikke bare en fuckfinger, sådan der. Der var den der sådan, agtig med. Så spørger jeg, hvad det egentlig sådan betyder, fordi det, bare, det ligner bare, at de flipper mig af. Og så siger han, det er bare sådan love gesture eller sådan noget. Og først så tænker jeg, ah, okay, jeg godkender bare det svar. Der går ikke særlig længe, før jeg begynder sådan at tænke over det. Og så ryger det sådan lidt ud af mit hoved igen, fordi at jeg så tager afsted og sådan skal op og hike, og får bare min mindset på noget helt andet. Så sidder jeg så og redigerer min video, hvor jeg så kommer i tanke om det. Fordi jeg skal til at overføre nogle filer, nemlig. Hvor det her billede jo så er, og så går jeg ind og googler Dutch hand gestures. Og der kommer den op. Og det betyder rude American. Så jeg tror bare, at de har syntes, at jeg var rude. Og det giver meget mere mening for mig også. Fordi at de svarede på den story, hvor jeg snakker om dem. De kunne svare på hvilken som helst anden jo. Men de svarede på den story, hvor jeg snakker om dem. Bagefter så tog jeg bare min story ned. Fordi jeg følte mig dum og godtroende. Og sådan naiv. Men det giver også god nok mening, at de sådan rækker fuck til det, fordi at jeg siger jo, at jeg synes, det er ubehageligt. Men at de sådan laver sådan fuckfinger-ting, eller bare sådan rude bitch-agtige, ja, gesture mod mig, det er sådan lidt. Næh, altså jeg synes jo også, de var ubehagelige. Jeg synes jo ikke, at de var så nice på noget tidspunkt. Så at de synes, jeg er rude, det må I gerne synes, for at faktisk også sådan sige det på min story. Jeg havde jo heller ikke regnet med, at de ville følge mig og se det. Så ja, men det er også på dansk, at jeg skrev det. Men jeg tror godt, de kunne rende ud, fordi det var sådan i den der Starbucks setting, og der var sådan 6-7, kunne man se, og så stod der bare fuck, og så. Så jeg tror godt, de kunne rende ud, fordi det var jo altid ikke læser lidt op til deres drengegruppe. Men det værste er bare sådan, de var stadigvæk inde i Starbucks bag mig, da det var, at de sendte det og sådan noget. Så sådan, det er også meget barnligt, men også lidt sjovt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Jeg er lidt ligeglad. Jeg synes, det var en god historie, så jeg var lige sådan fortælle den. Og så sige, at jeg var dum og naiv. Fordi det var jeg. Jeg var virkelig dum og naiv. Jeg synes stadigvæk, det var sjovt i øjeblikket. Også bare fordi, sådan kommer op til mig og sådan noget. Men han ville have, at jeg sådan skulle følge med. Jeg har også unfollowet ham. Og jeg tog den der story ned. Så må han skulle stadigvæk følge med, hvis han havde lyst til det. I don't really care. Det er også sådan en slutnote for at gøre det lidt bredere. Nu er det her bare sådan en lille let ting, der ikke er så meget betydning i. Men sådan i det hele taget, når man sådan ser lidt ud af, og så måske også i større problematikker og sådan noget. Eller større menneskelige relationer og whatever. Nogle gange, så kan mennesker bare ikke rigtig sådan lide hinanden, eller nogen vil synes, at jeg er rude, eller whatever. Og jeg vil synes, at andre er whatever. Og sådan er det bare. Det betyder ikke, at vi fejler noget, bare fordi, at vi har det point of view af hinanden. Fordi at nogle andre kan have nogle helt andre point of views af os, you know. Og jeg tror også bare, det er sådan en god øvelse til ikke at tage ting personligt. For nogle år siden, der tog jeg bare alt personligt. Og nu er det bare sådan intet af personligt, hvis jeg ikke gør det personligt. Ja, yeah, men nu blinker mit batteri, så det er også bare noget, jeg har sagt rigtig mange gange.
sur, fordi jeg bare bruger batterierne op. Men jeg vil bare chill. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Klokken er 4:30, men jeg fik en meget sådan stor frokost. Så jeg ved ikke helt, hvornår jeg sådan går ud og spiser, men jeg tænker, at jeg går ud og spiser i hvert fald. Fordi det sidste aften her. Jeg er seriøst ikke klar til at tage hjem sådan overhovedet. Jeg elsker det hernede. Jeg vil gerne blive her. Men jeg tænker, at næste gang jeg tager ud og rejser, så vil jeg gerne have, at det sådan skal være et varmere land. Men også et sted, hvor jeg sådan kan udforske og være aktiv. En, jeg følger på Instagram, har været i Playitas, tror jeg det hedder, eller sådan noget, i Spanien et par gange. Og det ser voller dejligt ud. Så det tror jeg måske, at jeg sådan vil kigge på og sådan se en i. Fordi jeg har også bare brug for at være et sted, hvor jeg sådan kan have shorts på og sol overalt. Og sådan blå himmel og dejlige vibes. Men hvor jeg stadigvæk godt kan være aktiv og sådan noget. Ja, det er Stefan. Jeg har igen bare crashet vidderligt. Jeg tog ikke en lur. Det prøver jeg ikke at gøre. Men jeg har bare pakket min kuffert. Sådan nogenlunde. Der ligger stadigvæk nogle ting sådan ude, fordi det er noget, jeg stadigvæk skal bruge. Og så er der noget andet, der skal i kufferten, før jeg, at jeg kan bo det. Og der er meget. Men jeg har gjort det, og så har jeg bare smidt en masse sådan skrald ud og redigeret videoer. Jeg føler også, at det er sådan noget af det eneste, jeg også har gjort. Men der har bare været så meget footage på så mange ting. Også sådan fra derhjemme, før jeg rejste og sådan noget. Men det er været hyggeligt, jeg elsker det. Nu er klokken 8:10. Jeg tror sgu ikke, at det bliver den der store middag, som jeg lige havde regnet med. Men ved du hvad, det er også okay. Hvis jeg ikke har lyst, så har jeg ikke lyst. Det er ikke fordi, jeg sådan skulle gøre noget. Det var bare, jeg tænkte sådan nu, når jeg sådan havde mange flere penge til års. Altså bare lagt lidt til rejsen. Så kunne jeg lige så godt have gjort et eller andet, men det er sgu ikke. Så bruger jeg dem til at putte i min nye opsparing til min nye rejse. I stedet for. Jeg vil gerne have noget aftensmad, men jeg tror bare, at jeg skal take away hjem. Fordi igen, jeg orker ikke sådan rigtig at tage ind til byen, fordi det, altså, I don't know. Det kan jeg bare ikke lige overskue, også når klokken er så mange og sådan noget. Jeg ved, at det er en ting, at mange spiser sent. Og hvis jeg måske var sammen med nogen, så ville jeg også gøre det. Men jeg har gået sådan all in til min frokost i stedet for, og så kan jeg faktisk godt lide bare at sidde herhjemme. Og så bare spise noget mad, og se nogle videoer på YouTube. Bare hygge mig, og så når jeg spiser, så går jeg i bad. Jeg gør det på den måde i dag, fordi i går, det gik ikke godt for mig. Men jeg gør på den måde i dag, at jeg laver badet, og så hvis det er virkelig effing varmt, som jeg regner med, det er, men jeg prøver at gøre det på en lidt anderledes måde alligevel. Det er ligegyldigt for jer. Jeg ved ikke, hvad der sker med den hånd. Men jeg prøver at gøre det på en anderledes måde. Så jeg laver badet, mens jeg spiser. Fordi så kan det også sådan køle lidt ned, tænker jeg. Fordi det var virkelig varmt i går. Jeg har ikke nogen tripod på lige nu, så det ser lidt sjovt ud. Jeg går ud og køber en god burger, og så møder vi den, og så ser vi. Det er sådan, jeg er seriøst ikke klar til at tage hjem i morgen. Jeg er sådan klar, altså jeg glæder mig, fordi jeg elsker at være hjemme. Der var på et tidspunkt sådan, da jeg boede i Lemvig, hver eneste gang jeg var ude af byen, så havde jeg det bare, altså sådan, når jeg sådan skulle hjem. Jeg havde det. Alle de mig var sådan trist. Men nu, altså der er jo ikke noget trist over at skulle hjem, for jeg elsker at være hjemme. Men det er stadigvæk lidt øve at tage hjem herfra allerede, bare fordi jeg elsker så meget her også. You know, you get me. I hope so. Okay. All these people that I looked up to was very crazy. That call. That 24 hours. Fandet er seriøst blevet perfekt. Jeg skulle bare have gjort lige præcis det her i går. Bare lad den løbe hele vejen til toppen, fordi når den når nogenlunde halvvejs, så stopper det bare med vand. Så er det simpelthen bare ikke mere at give af. Og så lader jeg den bare løbe endnu mere op til næsten toppen. Fordi når jeg kommer ned, så kommer det selvfølgelig til at komme en smule op. Hvad ligner det der? Vi er sådan en lille booty. Og så benene ud, eller sådan en nakke. Pillow, så når man flyver, er der. Men jeg har ikke rigtig fået så mange sæbebobler i, fordi at det tilføjer jeg lidt for sent. Plus det er jo ikke fordi, at det er lavet til det. Men i hvert fald, jeg vil bare få smidt tøjet, og så komme i. Og jeg vil også gerne vaske mit hår, så jeg gør det faktisk bare sådan vådt. Og så putter jeg sæbe i på et tidspunkt, når jeg sådan føler mig klar til det, lytter til en podcast imens. Ja, og så skyller jeg med koldt vand sådan hen over mit hoved, mens jeg sidder nede i det varme vand stadigvæk. Så det er sådan lidt, altså det bliver ikke for koldt. You get me? I think so. Jeg tror, at det bliver det for den her vlog. Tusind tak, fordi at I gad at sådan se med. Jeg glæder mig så meget til at flyve i morgen og sådan være op over skyerne og sådan noget. Og prøve at være positiv omkring dem. Det er også positivt, altså det er det 100%. Men jeg vil stadigvæk gerne ønske, at jeg var her lidt længere tid, så det er derfor, jeg siger det. Men
Jeg glæder mig så meget, nu når jeg tænkte ikke kan være anderledes, til at være henover skyerne og bare hygge mig. Og jeg tror bare, at jeg går ned på Starbucks lige før udtjekningen kl. 11 og får nogle ting der. Bestiller en taxi, så tager jeg bare ud til lufthavnen med det samme. Og så er der i sådan nogenlunde god tid, fordi vi skal flyve 14.30. Så hvis jeg tager afsted der ved 11-tiden, så passer det meget godt. Det bliver bare det. Vi ses derhjemme en gang. Hej!